Salt. Mere salt. Skannesalt. Husk smør dig i salt. Salt. Smag på det. Så er vi lige så godt for kværnen salt i også. Det skal vi ikke spare på. Kan I følge med derude? Mere salt. Der kan ikke komme for meget salt på. Man skal lige huske salt. Og så skal vi smage på lidt salt. Det er fandme i orden. Salt. Salt. Miki elsker salt. Det kan han godt lide. Salt. Og salt. Giv egentlig godt salt her lidt mere. Vi starter lige med at smage på, om det salt, vi har fået fat i, det er tilpas. En gang det. 4 gange. 5. Nej, 6 fandme. Jeg skulle lige have en skål. Tilbage i hals med. Det er god. Man dør, hvis man ikke får nok salt. Det ved også godt. Hvorfor salthan ind i helvede, vi skal bruge salthan? Vi skal lige smage på noget salt. Kan jeg ind under en ejlås? Mere salt. Ja, det kan jeg godt lide. Nå, det var det, der skete i går. Man kan snilt smage på, uden det tager overhånd.